Massakren i går er langt fra den første af sin slags i USA. Men også her i Danmark er det sket, at en elev skyder løs på et universitet. For 13 år siden skød en studerende og ramte 4 af sine medstuderende på Aarhus Universitet. 2 af dem blev dræbt. Det var så derinde, det foregik jo i den lille kantine der, hvor det hele startede. Ask Elklit er tilbage på det sted, hvor en studerende i 1994 gik til angreb på sine medstuderende. Og så gik han ud i den store kantine her og dræbte en studerende, der kom hen imod ham. Som krisepsykolog kom han helt tæt på episoden i timerne efter det voldsomme skyderi. I Aarhus blev 2 kvinder i dag dræbt og 2 andre alvorligt såret, da en mand gik amok med et jagtgevær på Aarhus Universitet. Efter dobbeltdrabet skød morderen sig selv. Den 35-årige gerningsmand i Aarhus studerede selv på universitetet, ligesom det også var tilfældet med gerningsmanden bag skudepisoden i Virginia i går. Og i begge tilfælde begik gerningsmændene efter udåden selvmord. Jamen, det der sker er jo, at han har besluttet sig til at begå selvmord, og en del af hans selvmordsplan, det er at slå nogle andre ihjel for at blive berømt. De studerende, der opholdt sig i kantinen, måtte kæmpe for deres eget liv. En reddede sig ved at smide en bog i hovedet på den bevæbnede medstuderende. Andre kastede sig på gulvet bag væltede borde. Og bagved det ligger der en utrolig stærk aggression, et hævnmotiv, hvor han ønsker at udrydde nogle af dem, som han på en mærkelig måde forbinder med sin egen fiasko, nemlig at han ikke kunne gennemføre studiet. Han havde store vanskeligheder ved at gennemføre det. Ask Elklit ydede for 13 år siden psykologisk krisehjælp til eleverne i kantinen. I dag er han sikker på, at reaktionen er den samme i Virginia. Der er mange, som har nogle billeder og nogle lyde, som begynder at forfølge dem, som plager dem i lang tid, som de oplever mange gange om dagen, hvor de ligesom er tilbage på den her scene.